friske mennesker, hvor alle var livsbekræftende. God tur op til Team Trilling. Ja, hvordan går det? Ja. Super. 3, 4. Lige ben nu. Hvor er saksen? Så Valter, sådan går det. Det var fint. Ja, det gør hun. Det er fandme sprint afsted hele tiden. I hvert fald. I hvert fald. To igen. Selv sagt, det du kan jo bekræfte. Jamen, jeg kan bekræfte, og det er jo fantastisk løb, det her. Jeg ved, du kunne godt tænke sig, at DM i halvmarathon blev lagt her til stadion. Er det ikke rigtigt? Det må gerne vende tilbage her til. Fordi der bliver løbet så hurtigt, og hele eliten fra hele landet kommer. Ja, så skal vi bare lige have tildelt mesterskabet. Jeg håber, der er nogen fra Dansk Atletikforbund, der hører, at vi sukker sådan efter at få lov at arrangere det fine halvmarathon mesterskab her på